Jamen, velkommen til i denne her serie omkring, hvordan vi kan få IT gjort nemt i vores hverdag. Vi skal i denne her video se lidt på Office 365, nærmere betegnet Word, og hvad det er, vi rent faktisk kan bruge det til. Og har du ikke allerede abonneret på kanalen, så husk at trykke på knappen nedenunder, der hedder abonner eller subscribe, så du også i fremtiden vil få notifikationer om nye spændende videoer, så IT bliver gjort nemt på dansk. Men velkommen til, og hvor er det godt, at du er med her. Lad os se lidt på, hvordan Word rent faktisk virker. Se, jeg har åbnet min Word her, og hvordan kunne jeg lige åbne den så hurtigt? Jo, lad os lige prøve at gå ind på vores hjemmeside en gang. Ind på den hjemmeside, der hedder portal.office.com. Der har jeg egentlig adgang til alle mine ting. Og nu er jeg så logget ind i forvejen, så derfor så kommer den ikke og spørger efter credentials. Men hvis jeg ikke var logget ind, så vil den spørge efter min e-mailadresse, og så bagefter min adgangskode. Men hvis du ikke har brugt Office 365 før, jamen, så skal du ind på portal.office.com, og så tryk på Installer Office. Så er det simpelthen bare at følge guiden, og så vil du få Office installeret. Og i dag vil vi kigge lidt på Word i forhold til, hvad vi rent faktisk kan bruge den til. Vi skal se lidt på, hvordan vi kan opsætte Word, så den understøtter en rapport. Hvis du for eksempel er elev ved EUC Nordvest, så har du brug for en gang imellem at lave en skriftlig aflevering, og det er blandt andet det, vi vil se på, hvordan vi gør det her. Men når jeg åbner min Word, ja, så skriver den så godmorgen, fordi klokken, som vi også kan se på tastaturet eller på skærmen hernede, den er 10:42, så det er stadigvæk morgen i Office-sammenhæng. Men hvis vi ellers kigger, hvad har vi ellers mulighed for? Vi kan vælge et nyt dokument, og her har vi flere forskellige skabeloner for et nyt dokument. Så har den en anbefalet til dig sektion hernede, hvor den viser mig nogle af de sidste opgaver eller de sidste dokumenter, jeg rent faktisk har haft fat i, hvor den tænker, jamen det må være noget af det, jeg skal åbne i dag. Og så har den ellers en liste over de seneste dokumenter, jeg har haft åbnet, der ligger hernede. Der ligger de seneste dokumenter, men der er også noget, der hedder fastgjorte. Og det er, hvis jeg har sagt, jamen det her dokument, det har jeg altid brug for, jamen så kan jeg fastgøre det ved hjælp af den lille knappenål herude, og så på den måde få den gjort fast. Så hvis vi nu tager den, der hedder dokument her, trykker på min knappenål, og så går over under fastgjort, så kan jeg se, at nu ligger den rent faktisk herovre, så jeg nemt altid kan gå til den. Den sidste kolonne herovre, det er, hvad der er delt med mig. Det vil sige, det kan være noget, som andre har delt af mig, som vi også kan se herude, der er nogle forskellige personer på. Og det er så selvfølgelig sløret her af hensyn til privatlivet. Så på den måde, så har jeg altså mulighed for at gøre forskellige ting. Jeg kan også vælge at åbne et, og her har den så rent faktisk kigget på, hvad er det for nogle OneDrives, jeg har tilknyttet. Her har jeg en fra min skole, jeg har noget SharePoint fra skolen, og jeg har min private OneDrive. Jeg kan også gå ned i denne PC, jeg kan tilføje en placering, og så kan jeg ellers gennemse, altså bladre alle mine placeringer igennem på min computer, hvor jeg får min almindelige stifinder. Men jeg er interesseret i et nyt dokument, og jeg vil egentlig godt selv lave det. Så det gør vi lige den her gang. Der kigger vi på et tomt dokument, men som vi også kan se hernede, så er der masser af muligheder for at lave forskellige skabeloner og gøre brug af dem. Og det kommer vi tilbage til på et andet tidspunkt. Jeg vælger et tomt dokument, og så er jeg rent faktisk i gang her med mit dokument. Og her har jeg så et tomt dokument. Og det er ikke særlig sjovt. Det jeg lægger mærke til heroppe, det er også, at den har den her automatisk lagring. Det er ikke slået til. For jeg har ikke fortalt, hvad dokumentet hedder, eller hvor jeg vil gemme det hen. Så hvis jeg går over i filer, og så siger gem, så spørger den så også og siger, hvad du lille ven, hvor vil du gemme det hen? Nu vil jeg godt gemme det ud på skrivebordet, men det der er interessant med skrivebordet, det er, at det rent faktisk er en del af et OneDrive. Og det er lidt specielt, når vi gør det på den måde.
Nu kalder vi den rapport. Og gemmer den nu på skrivebordet. I det øjeblik, at vi rent faktisk gemmer den på en OneDrive-lokation, så kan vi også se heroppe, at min automatisk lagring lige pludselig bliver slået til. Og vi kan også se her, at den er gemt. Vi kan se, hvor den er gemt henne, og forskellige andre ting. Nå, men vi skulle prøve, om vi kan lave en forside. Så det vil sige, at her vil jeg jo egentlig gerne have en overskrift. Og det kan også være, at du sidder og tænker, jamen, hvor blev alle de her forskellige menuer af henne? Jo, hvis jeg klikker på filer heroppe, eller en af de andre herude, så får jeg faktisk mine menuer. Lige snart jeg klikker ned i mit dokument, så forsvinder de. Det behøver ikke at være sat sådan op. Men hvis det er sat sådan op, så skal vi herover i min højre side. Når jeg vælger en af de her, så helt herover i højre side, der har jeg min lille pil, hvor jeg kan sige indstilling for visning af bånd. Så kan jeg sige, at jeg vil altid have vist båndet. Båndet, det er altså den her menu heroppe. Eller jeg kan kun få vist faner, det var sådan, jeg har vist det før. Så når jeg vælger vis bånd, altid bånd, ja, så vil jeg altid have den her menubar fremme. Og det er særlig rart nu her, hvor vi skal til at lave et dokument. Men hvis jeg vil sidde og skrive, så kunne jeg måske godt tænke mig at få det her slået fra, så jeg har noget mere plads til at skrive. Nå, men jeg skal i hvert fald have lavet en overskrift, og det er meget nærliggende at tænke, jamen så skal jeg bruge en overskrift-typografi. Men det kommer til at give mig nogle problemer senere hen. Fordi de her typografier, jeg rent faktisk har herinde, dem bruger jeg nede i min automatiske indholdsfortegnelse. Så hvis jeg begynder at bruge dem nu, så kommer det ned i min indholdsfortegnelse. Så i stedet, jamen, så har jeg den i forvejen valgt en skrifttype. Nu vil jeg have Times New Roman, og vi skal op i en meget større skrift. Vi tager en punkt 48, og herover kan jeg så vælge at få det centreret, eller højrestillet, eller lige marked. Og her vil jeg altså gerne have det centreret. Rapport om IT. Spændende. Jamen, så vil jeg også have indsat et billede, så jeg går op under indsæt og vælger et billede, og siger, jamen det billede, det har jeg på den her enhed. Så nu åbner jeg min stifinder og finder ud af, hvor har jeg mit billede henne. Ja, det har jeg herude. Der har jeg et billede af mig selv. Smukt ser han altid ud. Men det skal nu lige beskæres lidt. Så når jeg har indsat et billede, så vælger den automatisk den her nye menu, der hedder billedformat. Så jeg går lige herop og siger beskær. Og nu ser de her rammer lidt anderledes ud. Og jeg skal passe på, når jeg klikker hernede i bunden, at jeg må for alt i verden ikke få de der pil op og pil ned, men jeg skal have dem, der har det samme symbol som min beskæringsknap. Og det vil jeg også have herop. Og så er jeg tilfreds. Det er det, jeg godt vil have. Så siger jeg beskær. Ja, det er måske ikke så kønt, men alligevel. Det går vist. Jeg vil have mit navn, og der vil jeg måske bare have 14 punkt. Så jeg kan altså også bare skrive teksten. Kasper Sanderhoff, ITMEDC. Sådan. Det kunne også være, at jeg har min klassebetegnelse. 0822, det kunne være sådan noget i retning. Det er bare en fiktiv klasse, jeg lige fandt på der. Okay, jamen nu er jeg egentlig færdig med min forside. Den er jeg egentlig ret godt tilfreds med. Så er det jo nærliggende nu at sige, jamen, så skal jeg jo trykke retur rigtig mange gange for at komme ned på næste side. Ja, det kan også være, at det lykkes for dig. Problemet, det er, hvis jeg indsætter noget mere tekst heroppe. Lad os nu sige, at jeg bruger return, og det skal du ikke gøre det her. Det zoomer lige lidt ud, så vi lidt bedre kan se det igen. Her er en ny tekst på side 2. Jamen, det passer jo perfekt. Den starter øverst på side 2. Men nu kommer jeg lige i tanke om forresten herover. Der vil jeg godt have henvisninger med af en eller anden grund. Jamen, hvad sker der så med den der? Ja, den hopper jo længere ned efterhånden, som jeg indsætter mere tekst.
det bliver ret hurtigt noget rod. Så derfor, når vi har sådan en situation her, så vil jeg på mit tastatur trykke Ctrl nede, det er den, der hedder CTRL, og så samtidig trykke på min returtast. Så laver jeg det, vi kalder et tvungen sideskift. Så hvis vi nu prøver at sige, at nu vil vi gerne indsætte noget mere, ja, så bliver den pænt stående på side 2. Så på den måde laver jeg et tvungen sideskift. Og hvad vil jeg have på side 2? Ja, normalt vil jeg jo have en indholdsfortegnelse. Så det vil jeg da også her. Men jeg vil ikke sidde og lave den i hånden. Nej, på ingen vis. Så jeg går op under referencer. Og nej, den ligger ikke under indsæt, som man normalt vil synes, den skulle ligge. Men det gør den bare ikke. Referencer. Og indholdsfortegnelse. Og så kan jeg vælge en automatisk indholdsfortegnelse. Der er nogen her, der hedder indhold og indholdsfortegnelse, og jeg kan se flere forskellige, men det plejer at være fornuftigt, det her. Så vælger man indholdsfortegnelse, og så spørger den også, opretter du en indholdsfortegnelse, start lige med at anvende en overskriftstypografi? Okay. Men det skal den nok ret til senere hen. Så det er jeg ikke så bekymret for lige nu. Nu har jeg en indholdsfortegnelse, og lige om et øjeblik, så kommer der indhold i den. Igen gør jeg brug af tvungen sideskift, Ctrl Enter, så står jeg nede på side 2. Så her vil jeg godt have min indledning. Sådan. Den der, det skal være en overskrift. Så jeg går ned hen til min hjem, og her finder jeg min overskrift 1. Så nu siger jeg den, jamen den der tekst der, den skal være en overskrift. Når jeg så går op i min indholdsfortegnelse, og jeg kan enten vælge at klikke på opdater tabel, eller jeg kan højreklikke og sige opdater felt, ja, så kan jeg se, at nu er den faktisk kommet med. Nu er der kommet indhold i min indholdsfortegnelse. Så nu har jeg egentlig fået lavet strukturen, så jeg kan lave flere forskellige overskrifter. Men typisk så vil jeg jo også have et sidetal i min sidefod. Og her står jeg på min side 2, har jeg her. Og for at få adgang til min sidefod, så dobbeltklikker jeg egentlig bare ned i bunden. Og så kan jeg se, at her står sidefod. Så her kan det være, at jeg vil have side... Her vil jeg egentlig bare gerne have sådan. Og det blev ikke, som jeg gerne vil have det, kan jeg da se. Lad os lige prøve at se, hvad skete der lige der side. Nuværende placering der, almindelig. Det kan være, at jeg bare vil have det her. Men hov, jeg vil jo ikke have sidetal på min forside. Rod. Ja, og det er fordi, at de er alle sammen i den samme sektion. Det kan jeg løse på 2 måder. Den ene måde, det er at gå tilbage til forsiden og så lave et sektionsskift. Det bliver ret hurtigt lidt besværligt. I stedet, så kan jeg herinde under sidehoved og sidefod, hvor jeg alligevel stod, sige, at der skal være en speciel sidefod til den første side. Jamen, så kan jeg også se, at min første sidefod, den er anderledes. Men nu skal jeg så bare lige have formateret min... Nej, den ser egentlig rigtig ud, for det er jo side 1, og nu er jeg over på side 2, og hernede har jeg side 3. Så perfekt, nu fik jeg sat mit sidetal på. Så min indholdsfortegnelse bliver side 2, og den næste side bliver side 3. Super perfekt.
Okay, det kan så være, at jeg hernede godt kunne tænke mig at have en form for tabel. Og der gik lige noget galt for mig der. Der var det. Så jeg vil have en tabel. Jamen, jeg vil indsætte en tabel. Så det vil sige, her går jeg op i indsæt. Så trykker jeg på den her lille knap og siger, hvor stor skal tabellen se ud? Og jeg har en opgave, som jeg har i sinde at prøve at føre ud i livet her. 1, 2, det vil sige 12, jeg skal have 13. Og det kan jeg ikke få her. Og derimod så skal jeg have 4 på den høje led. Det kunne jeg godt. Så jeg mangler godt nok at få nogle flere kolonner på, men det er ikke noget problem. Det skal jeg nok få sat på. Fordi herude, der kan jeg bare sige plus. Men allerførst, så laver vi en her, der hedder uddannelsesstart. Og den vil jeg have fed. Hvordan fik jeg lige gjort det der så hurtigt? Jo, jeg stod herhenne, så trykker jeg på Shift og min Home-knap, så kører den markøren helt tilbage til start. Den her, den vil jeg rigtig gerne have i fed skrift, så jeg finder min hjem. Og det lille F heroppe betyder fed skrift. Og som vi også kan se, så er der en tastaturgenvej hernede under, hvor der står Ctrl plus F, som kan gøre den fed. Okay. Men jeg kunne godt tænke mig, at den her var lidt højere. Og jeg kunne faktisk også godt tænke mig, at den var lidt bredere. Så jeg trækker simpelthen bare i dem her. IT-praksis. IT-udvikling. Og IT. Der var en stavebøf deroppe. Sådan. Kommunikation. Sådan. Og hvornår skal vi have det? Se, så har vi en her, hvor vi så skal have januar. Men den vil jeg godt have vendt om en gang. Så igen, så markerer jeg lige hele den her. Og når jeg så kigger på det heroppe, så har jeg faktisk nogle forskellige muligheder. Jeg har layout og forskellige andre ting. Jeg har rækker og spalter og tegn og alt muligt andet sjov. Den jeg er interesseret i, det er den, der hedder tekstretning. Puff, så ændrer den sig. Jeg vil nu have den til at stå sådan her. Spændende. Jamen, så fik jeg jo det til at lykkes. Februar. Jamen det er jo alle dem her, så det vil sige, nu trykkede jeg jo på Shift, og så bruger jeg pil til højre, mens jeg stadigvæk holder Shift nede. Så får jeg markeret mere og mere. Så kan jeg herinde vælge min retning for alle cellerne på én gang. Og marts, april, maj, juni, juli, august, september. Og der kan vi også se, at vi skal have den her gjort lidt højere nu. Sådan. Oktober, november, december. Oktober, november, december. Så alle dem her kunne jeg godt tænke mig, at de lige var... De havde den samme bredde. Ja, okay, og den er så lidt træls, den der. Så jeg bruger lige musen i stedet for. Og så finder vi lige ud af et layout. Og tilpas automatisk. Sådan. Så den var altså heroppe tilpas automatisk. Og så siger jeg bare, at den skal tilpasses automatisk til mit indhold. Så bliver den kørt fint på plads. Jamen nu kunne jeg godt tænke mig, at jeg havde nogle af dem her til at have sådan en grå baggrund, hvor jeg så kan sætte kryds i. Jeg kan sagtens sætte kryds, men den vil jeg jo egentlig godt have centreret. Og det er jo nærliggende at tro, at det er den her centrering. Men nej, fordi vi arbejder i en tabel. Og derfor så skal vi vælge den her centrering i stedet for. Og igen, jeg kan sagtens vælge det over flere felter på én gang, simpelthen bare ved at holde Shift nede, og så flytte med min mus, eller med min piltaster. Og nu er alt det her centreret.
Okay, men jeg kunne godt tænke mig, at den her, den havde en anden baggrund. Så det vil sige, at jeg kan gå herop i min tabeldesign, og jeg kan begynde at kigge på, jamen, hvad er det egentlig for en, jeg skal have fat i heroppe. Jeg kan også lave en kantpensel, og jeg kan lave skygge, og jeg kan lave alt muligt andet. Men det er jo den her nede, jeg er interesseret i. Så jeg højreklikker i stedet. Og hernede vælger vi, lad os lige se en gang, er den ikke hernede? Den er ikke her. Den er her, der hedder egenskaber for tabel, og den er lidt misvisende, fordi det er ikke kun for tabellen. Men hernede skal jeg vælge min tabel. Jeg kan også vælge min celle. Jeg kan vælge mine indstillinger og forskellige ting. Men jeg bliver nødt til at gå herned og sige kanter og skygger. Og så kommer jeg egentlig ind i det samme, som hvis jeg trykker på den her op. Det, der er mega vigtigt nu, det er, at jeg husker at trykke anvend på celle herude. Fordi ellers så bliver det hele, der bliver lavet om. Så hvad er det for en skygge? Igen kontrollere, at det er cellen, jeg har valgt. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at den havde den der grå en. Jamen, så siger jeg OK til det, og OK til det. Og voilà, så fik den rent faktisk en grå baggrund. Så på den måde kunne jeg ret nemt lave sådan en baggrundsformatering. Men det kunne jo også være, at jeg godt ville have den her yderramme, den skulle fremhæves lidt mere. Så igen, nu har jeg valgt hele min tabel. Så heroppe højre klikker jeg, og så skal jeg have fundet en, der hedder egenskaber for tabel. Fordi når jeg kommer herind, så kan jeg senere vælge, hvad det reelt er, jeg gerne vil have gjort. Så her siger vi også, jamen vi vil hen og kigge på mine kanter. Jeg vil anvende den på hele min tabel. Og nu viser den et billede af en tabel herude. Det passer selvfølgelig ikke med min tabel. Men nu kan jeg så begynde at vælge at sige, men hvor tyk skal den her egentlig være? Den skal være meget tyk. Men hvor meget er det, der skal være så tykt? Ja, det skal ikke være dem, der er inde i midten, for eksempel. Og når jeg klikker herude, så kan jeg se, nu blev det hele jo tykt. Det var jo ikke det, jeg var interesseret i. Så jeg højreklikker igen og siger egenskaber for tabel. Og det, der er nødvendigt for, at jeg kan gøre det her, det er, at jeg herude igen siger egenskaber for tabel. Nu står jeg jo i den første herude og siger kanter og skygger. Og nu står jeg jo så i den ene felt, der ligger herude, hvor der står uddannelsesstart i. Så det vil sige, at jeg skal have lavet det sådan, at den nederste hernede, den skal være tynd. Så nu kan vi se, nu blev den tynd. Og det skal så anvende på min celle. Den her ene celle, jeg arbejder med. Nå jo, men jeg vil også kun have den der over til at være den tynde. Sådan. Siger OK og OK. Jamen så kan jeg godt se, nu begynder det at ligne noget. Hvis jeg så i stedet tager og siger, jamen, hvis vi nu lige laver det her lidt om, så vi gjorde det lidt smartere for os selv. Igen går vi ind i kanter og skygger. Og nu siger jeg, at vi skal have anvendt det her på tabellen. Og vi vil have alt simpelthen. Grunden til, at der er en grå en herinde, det er, at den siger, at der er noget, der er den tykke, og noget er ikke den tykke. Så nu anvender vi det hele her. Så nu skulle vi gerne få vores tynde streg tilbage. Hvordan kan vi så rent faktisk lave en overstregning heroppe? Jo, hvis vi nu vælger de her celler herude, højreklikker, egenskaber for tabel, kanter og skygger, og så siger vi, jamen det her, det skal anvendes på de her celler, jeg rent faktisk har markeret. Så nu vælger jeg at sige, at jeg vil have en tyk en. Og det kommer ikke til at gå godt. Sådan der. Jeg tror, det er den der, vi skal bruge. Så ser vi lige, hvordan det ser ud.
Det var meget tæt på. Så kan jeg jo egentlig blot højreklikke igen i egenskaber for tabel. Og nu står jeg så kun i en enkelt celle herude. Det kan jeg også se her, at der er nogle andre ting, der er gældende nu. Og nu siger jeg, at det skal anvendes på den ene celle, jeg står på. Og det vil sige, at jeg vil have den her tynde en. Der vil jeg godt have ned i bunden. Sådan. Og de andre skal være, som de var i forvejen. Så fik vi den der ned. Så kan jeg egentlig gå videre hen til den næste. Det var ikke den der. Det gør ikke noget. Tekstretning. Og så har vi igen og siger, at der vil vi anvende på den her ene celle. Og vi skal have et punkt. Og det skal være den her nede. Sådan. De andre rører jeg ikke. Så fremdeles. Så sådan kan jeg blive ved med at tilpasse den i en uendelighed. Så det er jo lidt omkring tabeller også. Ja, lad os lige prøve at se på et andet eksempel, når vi arbejder med tabeller. Jeg har fundet nogle data her fra en øvelsesfil. Og når vi arbejder med de her ting, så kunne det jo godt være, at vi vil have sorteret dem her på en eller anden vis. Så jeg starter lige at markere hele min tabel. Og så kan jeg også se heroppe, at jeg har nogle forskellige muligheder, blandt andet under min tabeldesign og under mit layout. Men under mit layout, der havde vi jo tekstretningen fra før. Men her har vi altså en ny en, der hedder sorter, arrangere den aktuelle markering i alfabetisk eller numerisk rækkefølge. Så når jeg klikker på den, så siger den også, at det navn, du vil sortere efter. Og hvad er det for en type, det er? Og vil du sortere den stigende og faldende. Så ved at gøre det her, så vil jeg rent faktisk sortere det efter fornavn. Men hvad så, hvis jeg gerne vil sortere det efter forskellige ting? Ja, nu har jeg så, det kunne være, at jeg vil have mit lønnummer, og så derefter efter mit efternavn, og derefter efter mit fornavn. Bum! Jamen så har den rent faktisk sorteret det på den måde. Så en mega nem måde at få sorteret mine data på, som jeg har i min tabel. Og det betyder også, at vi har været igennem rigtig mange af de her forskellige ting, som er nødvendige for at kan lave vores ting i Word, så det ser ordentligt ud. Så jeg håber, du fik lidt ud af det, og hvis du er elev ved EUC Nordvest, så kan du være forberedt på, at der kommer lidt praktiske øvelser, hvor de her elementer, vi har arbejdet med, kommer i spil. Så husk at abonnere på kanalen, og rigtig god arbejdslyst.